Goddag. Jeg skal lige bede om at gå med op på kontoret, så vi kan få afklaret en lille misforståelse. Hvad for en misforståelse? Ja, det er... Jeg er ind til port. Jeg skal lige bede om at lukke en gang øst omgående. Der kommer en kvinde ud i hvid jakke og mørkt hår, og hun skal følges på kontoret.